hedder Paige. Og jeg er Frankie. Og vi er Bizarre Bak. I dag skal vi tage vatkugleudfordringen. Ja, helt enkelt, så sætter vi noget klistret stags på næsen, tager hænderne bag ryggen. Den, der først lægger alle vatkuglene ned i den anden skål, vinder. Det er grunden til, at internettet blev opfundet. Er du klar? Klar. Ja, ja. Vent. Parat? Vent lige. Okay, okay. Klar. Klar. Vent, nej. Mit hår. Nej, stop. Skal lige stå oprejst. Okay, parat. Parat, så. Okay. Hestehale, time out, vend lige, vi må videre. Se lige alle dem, som du fik. Vent! Mine er herovre! Og fik den! Den er i! Ah. Jeg snød ikke. Men jeg fik dem alle sammen i. Som her, men jeg gjorde det først. Jeg ved men hvordan fik du dem alle sammen i? Med min næse, hvad tror du ellers? Vi skal ingen steder, før du samler dem alle op og putter dem i skål. Du sagde ikke, hvordan. Se Bizarre Vak på Disney Channel.